Hej så alle sammen og velkommen tilbage til en ny video. I dag skal vi tage et kig på mine bomberør fra 2023 til 2024. Til at starte med har vi nogle Overload 8. Der er 20 styk. Med, hvis lige gad at fokusere en gang her, 35 gram krudt i hver. 20 stykker af dem. Så har vi en helvede hulehassen med McDonald's andre. Der er en helvedes masse lynstang her. Hvis lige gad at fokusere, jeg mener den 49 gram krudt. Det er da virkelig irriterende det her. Sådan der er 49 gram krudt. Der er i hvert fald 3 her. Der er i hvert fald 3 mere her. Det er 6. Og der er i hvert fald også der er i hvert fald 9. Der er i hvert fald også 12. Der er i hvert fald også 15. Ja, nu skal det gå ned. Der er 16 lynstang. Ja. Fuck det der. Fuck det hele, mand. Væk med det. Så har vi nogle Fata Morgana her. Der er 5 her. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 Fata Morgana. Fat Morgana, eller hvad man siger. Med 30 gram krudt i hver. Det er lidt svært at se. Sådan der 30 gram krudt i hver. Så har vi 8 plasma. Hvad står der her med? Jeg gider ikke. Med 50 gram krudt i. Jeg får altid lige fjernet noget lort her, man. Det ligger over det hele. Så vi ses lige om 2. Sådan der, så vi skulle tilbage igen. Lad os egentlig bare starte fra en ende af. Der er nogle Dark Spirit fra Bilka. Det var da fuck irriterende det kamera her, mand. Det skal her, mand. Der er 4 skud i kun. Og 22 gram krudt i. Der er 10 styk. Så har vi deres softrør fra Bilka også. Med, jeg har et rest, som I kan se der har 5 skud. Men ellers er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 styk. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvor de 2 andre er blevet af. Men der var engang 10. Men ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det ved jeg sgu ikke. Noget mærkeligt. Der er 4 gram krudt i. Nej, 4 skud i. Der røg bomberørene. Der er 22 gram krudt i, og den her med 5 skud er der 35. Så det er alligevel røget et par 7 gram ned. Så har vi nogle Black Magic bomberør fra Hjelm Fix af. Med 35 gram krudt i, 5 skud. Romantic 2 her med 35 gram krudt. Romantic 1 med 35 også. Så har vi bomberør 5 skud med fra Royal af. Kan lige se, om vi kan få lidt lys på den her, så vi kan finde noget læse lidt. Står måske der. Ja, der er også 35 gram krudt i. Så har vi sådan nogle svin her. De er fra Fyns af, jeg ved ikke, hvad de hedder. Der er 25 gram krudt i kun. Så har vi sådan nogle AFAC-fucker her. Også lidt rest. Med 33 og 33 gram krudt i begge to. Et Roman 1. Også en rest. Med hele, hvad står der her? 34 gram krudt. Det er sgu mine bomberør fra 2023 til 2024. Der er lidt romerlys så. Det kan vi ikke komme ud af. Der skal ud og lege lidt Star Wars krig her. Ja, det kan vi ikke. Fuck det hele, mand. Tak fordi I gad at se med og sådan noget, og ses bare i næste video. Fyr af.